sådan, jeg sikrer replays til noget og noget og noget. Jeg skal have plads i alle spil. Okay. Replays. Mæh. Lol. Men jo. Så må vi jo gøre, hvad vi kan. Vi er nået til finalen. Og det bliver for første gang i Kings Cup historie, tror jeg, en Protoss vs. Zerg. Jeg har i hvert fald kun set Taran imod Taran, eller Protoss imod Taran. I må rette mig, gutter, hvis det ikke er rigtigt. Provinces, du har været med noget tid. Har du nogensinde husket, vi har haft en Zerg i finalen? Den første... Nej, jo, ja, jo, vi havde det. Det var det, de lavede random sidste gang, vi... Nå ja, det er rigtigt, der lavede de random, ja. Med ham Smurfen, som ikke fortalte, hvem han var. Ja, som vi aldrig fandt ud af, hvem var egentlig. Det kan være, at Loki fandt ud af det. Jeg kom ikke lige på sagen, men det har jeg tænkt mig. Hvem var han hed? Axon? Ja, Axon. Men ja, som sagt, jeg er inde i spillet, som den eneste af os. Fordi, så kan du fortælle os, hvad der sker. Ja, nemlig. Vi har det blå hjørne Action Jesus på Shakurs plateau, og de starter øverst begge to. Og vores gode Joe ven Joe, han har valgt at være pink igen, som vi kender ham så godt. Og de her spectators, de skal lære at holde deres kæft, når jeg optager. Det er de desværre ikke gode til. Og Action Jesus, han har fundet Joe. Joe, han vælger... Prøver at lave en hurtig udvidelse, tror jeg. Han har allerede en pejler nede ved hans udvidelser. Og han starter med en forge. Ganske rigtigt. Og vil prøve at lave mu her. Og Action Jesus har allerede de første 6 circlings undervejs. Han har ikke en 6 pool, men en meget, meget hurtig pool. Og Joe er i gang med at lave hans mur nu. Det er lige det, om han når at få den op. Her. Ja. Han har 2 gateways og en forge op nu. Men forgens er først lige færdig, og circlings er næsten over ved Protoss indgang. Så han... Og han er endnu ikke gang startet med at lave... Der kom den. Der er ikke plads. Der er Photon Cannon undervejs. Circlings er begyndt at nakke Fortune. Photon Cannons er halv færdig. Fortune er halv død. Der er ikke flere circlings undervejs, så det ser ud som om det er ikke et all-in fra Action Jesus' side. Men det er bare, men Fortune går ned. Photon Cannon er færdig nu. Circlings er inde i basen, de er inden for forsvarslinjen. Og nu sender han alle hans probes ned for at nakke circlings. En enkelt sirlot derude, der bliver kajtet circlings. Sirlotten bliver omringet. Sirlotten bliver micro'et, så han stiller sig lige i en gyde, så han kan stå og nakke en circling en efter en. Og Sirlotten har nu nakket 4 circling kill, der er en Sirlot mere ude. 2 circlings når ind i basen. Og når op til probes. Nøj, men den ene 7 liv. Circlings får stille og roligt liv, og de er bare rundt og irriterende. Alt imens så droner Action Jesus op. Imens han styrer sine circlings rundt, så Joe ikke på noget tidspunkt får tid til lige at slappe af. Fordi så vil Action Jesus prøve at sige, åh, han nakker en på! Drone på! En circling i liv, han mistede godt nok en circling til Sirlotten, som lige nåede at slice and dice. Og vi har stadig ingen mur nede ved hans naturlige udvidelse hernede. Og den circling fortsætter med at løbe rundt. Sirlot er nu undervejs over i Action Jesus base, og han har absolut ingen forsvar. Han har kun en enkelt queen. Og hvis jeg husker ret, så tror jeg faktisk godt, en queen kan, eller en Sirlot kan nakke en queen i en one-on-one. Fordi queen gør absolut intet skade imod enheder nede på jorden. Og han gør 4 i skade gange 2. Og en Sirlot har allerede en arm, og det er den født med. Så lige nu er der 2 Sirlots i Action Jesus base. Og han kan ikke gøre noget ved dem overhovedet. Han har en enkelt vote undervejs, og han er supply block. Nu kom Overlorden ud, og 2 mere votes. 2, flere votes i produktion. Men nu skal han passe på, at han ikke mister sin queen. Der kom den første vote.
Den queen, den skal løbe stærkt nu. Der er tre sirler til tilbage nu. Hvem er den? Enkelte circling, den er åbenbart død. Det her, det er counter cheese nærmest. Der er nu rigtig, rigtig mange sirlots i Action Jesus base. Der er to roaches ude og en queen, som løber meget, meget hurtigt rundt, fordi den vil ikke nakke sig sirlot. Der er en sirlot, som desperat forsøger at nakke den her queen, imens roaches de hakker på den. Jeg tror faktisk, at de begge to stopper hinanden her, og så må vi se, hvad vi så ender ud i. Vi har en halv mur ved Joe's naturlige udvidelse her, som han vælger at blokere med Sirlords. Action Jesus sender to våd, der står en enkelt Sirlord ude i siden, som på et tidspunkt kan løbe ind og genere Action Jesus arbejder herinde, så de ikke længere kan lave mine mineraler. Og hvis der er to Roaches undervejs over, der er en cannon og nogle Sirlords, så de vil ikke kunne gøre noget som helst. De vil bare lige gå op, og så vil de skyde et enkelt skud, og så vil de formodentlig trække sig tilbage. Jeg kan ikke lige se, hvad Action Jesus han ville skulle gøre imod det her forsvar. Fordi en Photon Cannon, den har en range 7, og en Roach har kun en range på 4. Så de kan næsten skyde dobbelt så langt. Og nu har Joe samlet sig en lille kampstyrke her. Indeholdt tre Sirlords, en... ikke en Dragoon, det var det gamle StarCraft, men en Stalker og en Sentry. Og hvad er Action Jesus' svar på det? Det er flere Roaches. To Roaches. Fire Roaches. Hvor er det her? Det burde være nok. Og der er to flere Roaches, det vil jeg sige, snart fem Roaches. Undervejs, det kunne faktisk godt blive endnu et meget, meget langt spil, det her, som de andre, vi har set i aften, de... nu bliver Action Jesus faktisk lidt bange. Han smider to spankort og sådan ned. Det kan jeg faktisk, det tror jeg er et meget, meget godt valg, for der bliver ved med at komme stalkers ind. Og ja, der er simpelthen warp gaze op, så nu kommer der et rimelig stort pres fra Joes side. Og de her spankholders, de når ikke at blive færdige, for de er så psykopat langsomme til at bygge. Men han vælger så at trække sig tilbage. Den forstår jeg så ikke helt, den der. Hvis han havde fokus de der spankholders, nu stoppede Action Jesus så spankholders. Nu føler han sig åbenbart sikker. Og vælger at sætte en drone på gas og resten tilbage til mineraler. Men han er i hvert fald spadet inde her af Joe. Og Joe han er gået i gang med at bygge sin Nexus. Og den er 80% færdig. Og en 2 base Protoss mod en 1 base Zerg. Den bliver svær. Men Action Jesus han tog selvfølgelig sin... han kiggede simpelthen bare. Han kunne godt se, at det var færdigt, det var det. Okay, så går vi videre til anden runde. Det var 1-0 til Joe. Og det er en best af 5, så han skal vinde 3 spil. Og så er han mester, også for den her gang.